skal jeg fortælle dig en lille historie. Så du måske bedre kan forstå. For hvorfor jeg er, det er fordi for mange år siden, der havde jeg værksted. Ligesom din far. Bortset fra, det var ikke ligefrem bilerne, der gav kasse. Vi rykkede tjelter nedefra. Det var med badevæggen. Der var så meget knald på, at lige pludselig rygtede sig. Og ligesom med så mange andre ting med folk, der laver kasse, så kommer der nogen gerne at være lidt af din forretning. Og rigtig nok lige på sådan en dag, så kom der sådan tre gutter. Midt i det hele. Har bare gjort det rimelig klart, lynhurtigt, at de ville have en del af min forretning. Og der kunne jeg godt se, at det var skruen uden ende. Jeg vidste ikke, hvad jeg skulle gøre, så jeg aftalte bare et møde med dem dagen efter. Med den undskyldning, jeg kunne snakke med min makker, så havde jeg i hvert fald fået lidt tid at løbe på. Men dagen efter de kom, der vidste jeg stadig ikke, hvad jeg skulle gøre. Og da de kom ind og trillede ind på pladsen der i bilen, så alle de planer, jeg havde lagt ind i mit hoved, de faldt bare til jorden. Frygten tog over, og jeg blev bare drevet af angst. Så jeg tog bare min pistol og tømte den, simpelthen, hen mod bilen. Jeg vidste ikke, hvad jeg skulle gøre, der skulle bare ske et eller andet afmagt. Og det er ikke, jeg er helt sikkert ikke nogen god skyt, det er helt sikkert mellem dig og mig. En af kuglerne, de ramte lige op i tanken. Det var i hvert fald på politiets tekniske afdeling forklaret. Det var det, der resulterede i, at hele bilen eksploderede med alle fire i. Og de der to bagsæder, de døde bare med det samme. Men de to andre, de glemmer jeg aldrig. Den måde, de bare skreg. Bare skreg som svin af smerte, mand. Og så døde de bare. Og det var bare de der hardcore typer, jeg havde frygtet. Men lige det sekund, der fandt jeg ud af, at de var ikke en skidt anderledes for mig. Overhovedet ikke. De havde bare lært at overvinde deres frygt, ligesom jeg lærte at overvinde min frygt i den situation. Og netop fordi jeg gjorde det, så blev der sendt en besked. Der blev sendt en besked om, at hvis du fucker med mig, så fucker jeg med dig. Sådan som jeg ser på dig, så er det i hvert fald en besked, du ikke har fået sendt endnu. Fordi du så simpelthen ikke har lært at overvinde din frygt. Og det er den eneste forskel på dig og mig. Om du så fatter det eller ej. Jamen, altså, jeg kommer ud om lidt, så får jeg et arbejde, og så finder jeg ud af det. Du fatter jo ikke meter, mand. Fakt er, at du skylder 3.000. Og den har alle dine tjenester er trukket fra. Men nu er din far smeden. Så skal vi nok finde ud af det her. For havde det ikke været det, så skal det ikke være nogen hemmelighed. Altså en type som dig, de skal bare slippe slander lige med det samme. Ja, altså hvad skal jeg sige, mand? Sid nu stille for helvede, mand. Og fortæl mig, hvad der skal ske. Jeg har sgu lige glemt min plan der. Kan du ikke lige hjælpe? Hvis du ikke selv kan finde ud af at komme med en plan, så skal jeg fortælle dig, hvad der skal ske. Hvad er der her? Hvad sker der? Hallo, Tom der!